Når I skal sætte batteriet fast i kameraet, så skal I sætte det ind og klikke det lige så forsigtigt ned, til det siger klik. Nu sidder det fast, og I kan optage. Når I skal have batteriet ud igen, sidder der en knap lige ovenover batteriet, som I trykker ned, og så kan I nu løfte batteriet ud. Så starter I med at tænde på on her, sådan. Så skal vi have åbnet fra displayet, det klapper vi op. Så sidder der en lille knap, vi tænder, og så kan vi se det vi vil optage. Når kamera og display er tændt, skal I sætte jeres memory card i. Det sidder her, og det skal vende med takkerne ind imod jer selv. Inden vi begynder at optage, skal vi sikre os, at vi optager på kortet og ikke på kameraet. Tryk på skærmen. Det der tegn betyder, at vi optager på kameraet. Det vil vi ikke. Vi vil ind i menu. Vi trykker på Show Others. Tryk på de vandrette striber ude i venstre menuen og klik ned med dobbeltpilene, til du finder menuen Manage Media. Tryk Media Settings. Tryk Movie Media Set og tryk Memory Card. Og så siger du yes. Og til sidst, når der står completed, trykker vi OK. Hvis I vil optage med kameraet på stativ, skal I bruge en stativplade. Den sætter I fast ved at skrue den ind i bunden af kameraet. Sådan. Når I har sat kameraet fast, så husk at låse det fast på knappen her. Når I skal i gang med at optage, er der 2 knapper, man kan trykke på. Enten vælger I at bruge den rec-knap, den røde. Den anden optag-knap er den røde knap, der sidder oven på kameraet. Den kan man også bruge. Tryk på den røde knap, og den viser record. Displayet, det betyder, at du optager. Lige så snart du trykker på record-knappen igen, sådan, så stopper optagelsen. Husk, at der skal gå cirka 3 sekunder, fra I trykker på knappen, til I begynder optagelsen, så der er plads til at klippe i redigeringen. På siden af kameraet sidder der nogle knapper. Knappen længst til venstre er autofokus. Når I trykker på den, vil kameraet automatisk indstille fokus. Hvis I vil lave manuel fokus, så trykker I på knappen ved siden af, der hedder Manual Focus. I vil for det meste skulle have den stående på manuel fokus, når I laver jeres egne optagelser. Men mindre I skal optage en hurtig bevægelse, så kan det være en idé at bruge autofokus. Knappen, der hedder Mode, bestemmer om I optager foto eller film. Den skal naturligvis stå på film. Den knappen yderst til højre kan I bruge, hvis I vil afspille det, I har optaget. Hvis I vil arbejde med fokusskift, er det vigtigt, at I placerer objekterne i god afstand fra hinanden, så man tydeligt kan se, hvad der er i forgrunden og hvad der er i baggrunden. I den her optagelse er guldhornene tydeligt i forgrunden og bogreolen tydeligt i baggrunden. Så arbejder man med zoom-knappen øverst på kameraet eller på siden af kameraet, finder det, man vil have i fokus,
Og så bruger man linsen og drejer, til man har fundet den rigtige afstand, og man kan se fokus skiftet. Det vil sige, at forgrunden bliver utydelig, og baggrunden bliver tydelig, eller omvendt. Nu har jeg så optaget en lille bitte film, og jeg vil gerne se, hvad jeg har optaget. Så jeg trykker på skærmen, og så trykker jeg på play-knappen her, og så spiller jeg det, som jeg har filmet. Jamen, åh nej! Der er ikke noget lyd på! Hvad gør jeg? Det er jo fordi... Og så vil jeg filme. Jamen, der er helt sort. Hvad nu? Åh nej! Jeg har jo glemt. Vi er klar. Når I vil sætte jeres kamera på stativ, så skal I bruge sådan en stativ. Hvad hedder sådan en? Når I vil optage på stativ, så skal I bruge en stativplade, som skal sættes fast nede under. Og så arbejder I med fokusknappen, som sidder øverst på kameraet eller på siden af kameraet. I går ind og trykker på menu. Det går ikke det her, det kan man ikke. Det er helt utydeligt. Jeg tænder. Og jamen, der er helt mørkt på displayet. Jeg kan ikke se. Vi er klar. Nu vil jeg optage. En gang til. Nu vil jeg i gang med at optage. Nu vil jeg til at optage. En gang til. Nu vil jeg i gang med at optage. Nu vil jeg optage. Yes. Nu vil jeg i gang med at optage. Nu har jeg så optaget. Så er der gang i kaffe. Jeg er videomand.